Når jeg går ind på scenen i dag, så håber jeg, at jeg får en god oplevelse. Jeg håber, det bliver fantastisk. Tracy died soon after, long fought civil war. Just after oh, hey, his last tear, I guess he's better off than he. Men så kan man jo bare læne sig tilbage og lade dem slås om byttet. Hvad hedder du? Jeg hedder Nanna. Det tror jeg med hånden på hjertet, jeg kan sige, er en af de flotteste vokaler, flotteste levering, vi har haft på det her show i det hele taget. Jeg gider ikke at sælge mig selv. Det er helt op til dig. Du har så meget styr på dit shit. Total respekt herfra. Ja, jeg ved heller ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg synes, Prince er fantastisk, og lige i aften tror jeg, at jeg er blevet lidt vildere med ham. Må jeg sige, fordi det er en smuk sang, men det er en fantastisk levering. Det er svært for mig ligesom at skulle vide, hvad jeg ville kunne tilføre dig endnu mere. Men jeg vil meget gerne have chancen. Jeg synes, det var sådan mit hjerte, det slog lige et ekstra slag, og det gibbede sådan lidt inde i mig. Det var bare sådan virkelig rørende og sjælfuldt, synes jeg. Jeg tror, at du kunne virkelig vinde det her. Det tror jeg faktisk også. Du hviler ekstremt meget i dig selv, når du synger, synes jeg. Det er jeg bare meget fascineret af det. Jeg tror også, det er det, der gør, at alle folk får en eller anden form for ærefrygt omkring det. Fordi det var virkelig, virkelig gennemført det der, og det var bare dig. Og vi har ikke en skid at skulle sige om, hvordan du gør det. Vi vil bare alle sammen gerne have lov til at lige være med, når du gør det igen. Tak. Ej, men tusind tak for de ting, I siger. Jeg kan næsten ikke rumme det. Det er fantastisk. Tak. Jeg tager en tuder bagefter, ikke? Ja. Men jeg har kun sådan et spørgsmål, tror jeg, og det er til Sharin. Kunne du forestille dig at arbejde sammen med mig? Det ville være mig. En stor ære. Jeg kan bare mærke det. Jeg tror, det skal være dig. Eller ja, det skal være dig. Hvor var hun vel? Ej, hvor dejligt. Ja, simpelthen så heldig, synes jeg. Du er så heldig. Men jeg føler, at vi er heldige. Altså, jeg kunne sidde i en uge og høre på den kvinde der.